Hej Pernille, jeg har simpelthen valgt dit opslag, fordi at der er rigtig mange, der har ligesom lavet de samme opslag igen og igen med hunden trækker på grund af stimuli. Og jeg tænker, at den her måske også kan hjælpe rigtig mange, men du er jo sådan en heldig vinder, at du får 3 måneders gratis online. Jeg har skrevet lidt op, Pernille, fordi at din hund er... Den er 8 måneder, det vil sige, at den er faktisk i den her ubalance, teenager. Man kalder det teenagealderen. Den har simpelthen glemt mange ting, som du har lært den i forvejen. Og det kan godt give lidt udfordringer, når man er ude at gå med sin hund, fordi at den er mere på med forskellige dufte. Jeg vil gerne komme lidt ind på, hvordan du kan få din hund til at lade være med at trække, når du kommer ud i stimuli. Fordi det er jo der, du har problemet. Det er, når du er ude i stimuli. Jeg kunne simpelthen ikke lade være med at grine, da jeg så din lille video, hvor den bare trækker afsted og gør. Og den gør, fordi den er begejstret, den er glad, og den kan lugte en hel masse. Det, du skal gøre og starte med, det er faktisk at lave et fundament for din hund. Og det er øvelse 1, du skal starte med at lave, hvor du egentlig bare står stille. Du kan starte hjemme i haven, og så bagefter så går du ud, når du har fået det til at virke indenfor, altså ude i haven. Øvelse 1, det handler egentlig om, at hunden skal tilvælge dig og fravælge det andet. Det vil sige, at den skal have fokus på dig, og I kan ikke gå nogen steder, før den har fokus på dig. Og jeg vil foreslå, at du arbejder med halsbånd og med snor. Du kan selvfølgelig se de her videoer inde i vores online, når du kommer ind i dem. Men her forklarer jeg bare lidt af det, hvorfor du skal gøre det, jeg siger til dig her. Ikke? Når hunden så har lært at have fokus på dig og synes, at du er spændende, så det næste, du skal, det er, at du skal lade hunden scanne. Og så give den en godbid bare for at scanne. Ikke kun at kigge på dig, men også bare for at scanne. Det næste, du skal, det er, at du skal skrue op for stimuli. Og det kan være, at du kan få nogen til at lave noget stimuli for dig, og så skal hunden stadigvæk scanne og få en godbid for det stimuli, den bare kigger på, hvor den egentlig bare er afslappet. Det handler meget om, at den er i ro, at den ikke sidder og halser. Det er det første, du skal. Og når du laver de øvelser, kan du også lave øvelse 2 indimellem. Det er target, og øvelse 3, det er fokus på mig, hvor du... Vi laver øvelse 3, hvor vi egentlig gør sådan her, og så skal hunden kigge på dig. Den kigger ud på hånden, men så kigger den på dig, og så får den en god bid inden for dig. Det viser vi også i de her videoer. Det vi gerne vil have, der skal lykkes for dig, det er jo, at hunden ikke trækker. Så derfor har vi jo den her øvelse 4, hvor hunden skal følge efter dig. Og det gør du først også inde i have, eller hvis du ikke har nogen have, så gør du det sted, hvor du laver de her små øvelser, små intervaller, hvor den følger efter dig. Og når du så føler, at nu skal den tisse besørge, så stiller du dig bare, og måske giver du en lang snor på, men du står stille. Vi kalder det en ståtur. Når du så føler, at nu har du fået den adfærd, du gerne vil have, så tager du det med ud, det her billede. Det vil sige, at nu så, at du gik et sted, hvor det lignede noget skov. Så du stiller dig faktisk og laver øvelse 1 der. Og så prøver du at få nogle af de her øvelser ind, samtidig med at du står der. Og når det virker for dig, så kan du sætte en langsnor på hunden. Men det må ikke være i tryk, når den går. Det må ikke bare gå afsted. Og det er sådan set ret vigtigt. Så du egentlig laver lidt, at du går pænt med den. Og når den har gjort det rigtige, så er den største gode bid, det er faktisk at... at få sin frihed i langsnoren, men uden træk. Og for at lave det her, det kan godt tage en vis rum tid, især fordi du er din hund er i den her hormonelle ubalance lige i øjeblikket, så alt hvad du har lært den, det er ligesom om, det kan den godt glemme lidt, og det kan godt være lidt svært. Men når den bliver omkring 10 måneder, så begynder det faktisk at gå den gode vej igen. Så vi har jo så også øvelse 5 og 6, altså som du skal lære, men det kan du se inde i vores online. Fordi at først og fremmest, så skal du gå i gang med at stå stille og lave ingenting. Og så skal du huske, ingen driftleje
overhovedet med kasteting, bold og pind og hvad man nu kan finde på. Men det kan du se inde i vores lille værkstedskasse, hvor at du kan finde den video omkring drift, hvor Henrik forklarer hvorfor. Så siger du også, at når du skal have den ud af bilen, og det er jo også bare en øvelse selv, som du skal træne, når du ikke har brug for det. Du skal hele tiden tænke på at arbejde for situationen, ikke i situationen. Det er meget vigtigt. Og det gør du også med bilen. Det vil sige, at du øver, at hunden kommer ind i bilen, og hunden kommer ud af bilen stille og roligt. Og så kører du et sted hen. Men det skal ikke være et sted, hvor du kører hen, hvor der sker noget, hvor hunden ved, at den skal ud, og der skal ske en hel masse. For du skal ligesom træne for at få succes. Så det er også en øvelse i sig selv, og de videoer finder du også inde i vores online. Jeg så, at du havde skrevet, at du gik til Noseberg. Og det ser jeg, det, Noseberg, det er jo også en god ting. Altså, det er jo det, hunden er lavet til at bruge sin næse. Men hvis du ikke har fundamentet i orden, så er det rigtig dårlig idé at begynde at gå til Noseberg. Fordi hunden skal først lære at være sammen med dig. Og det er dig, der trykker på knapperne, hvornår den skal det ene og det andet. Fordi du kan jo ikke ligesom tage din nosework ud i terrænet, eller gågaden, eller hvor du nu vil gå. Fordi du skal jo ligesom have etableret nogle ting i din hund, for at få det, du gerne vil have. Så når du har fået det, du gerne vil have, det vil sige, du har fået dit, så kan du begynde at sætte tingene sammen, og så kan I gå til nosework, agility, hvad I vil. Men der er ligesom bare et fundament, der skal laves, og man kan ikke få det hele på en gang. Så man bygger ligesom langsomt op, så kan du få lige nøjagtigt det, du gerne vil have, når fundamentet er i orden. Og det er jo en jagthund, du har, så derfor er det meget vigtigt, at du heller ikke giver den for meget skov og strand og for meget dufte lige nu, men at du egentlig træner rigtig meget uden stimuli, og så tager du, når det lykkes for dig, så kører du ud i stimuli. Og så tager du og I kan gøre det hver dag, men en gang imellem, så siger du, nu kører jeg lidt ud og er ude i stimuli, fordi det, så det ikke bliver for svært for jer. Så det var egentlig det, jeg vil sige, fordi jeg kan ikke sige så meget mere, fordi der er mange af videoerne, kan du finde inde i vores online, som kan hjælpe dig. Og nu har du fået 3 måneders gratis, og jeg håber, du bliver rigtig glad for det. Og til alle jer der andre, der sidder derude og tænker, ej, der er nok nogen af jer, der kan bruge det, jeg har sagt. Men jeg kan så lige røbe, at jeg vil gå ind og vælge en video igen. Og fortælle om en af de andre issues, jeg kan se, der er. Sådan så jeg kan nemlig se, at der er simpelthen så mange, der har problemer. Så, og udfordringer. Og jeg blev sådan helt, da jeg så alle de her udfordringer, jeg tænkte, nej, hvem skal jeg vælge, og hvad skal jeg gøre? Men nu har jeg valgt Pernille, og jeg kunne se, at hun havde nogle af de issues, som mange af jer andre også har. Så jeg håber, at det her det kan være en stor hjælp til jer. Og så vil jeg bare sige, kan I nu have en rigtig god dag derude. Og hold øje, fordi jeg laver en video til med en af de andre kommentarer, der er. Og der er selvfølgelig også 3 måneder gratis online for den næste, jeg vælger. Så kan I have det godt derude. Hej hej.